Hej alle sammen! I dag der skal vi lave Bean Boozled Challenge. Fordi jeg har været i Hongkong, og der kan man købe dem. Og jeg har prøvet det, det er rigtig skidt. Okay. Det smager klart. Ja. Okay, den her. Vi starter med den her. Okay. Det er enten Stinky Socks eller Tutti Frutti. Så lugtende sokker eller Tutti Frutti. Når du har taget en. Okay, og reglen det er, at den der spytter flest... Lugt til den. Den der spytter flest ud har tabt, men man må gerne spytte dem ud. Ja, for det er simpelthen for kamp det her. Okay. 1, 2, 3, skål. Skål. Så det frugt. Jeg kan ikke smage det. Ej, smager den godt eller dårligt? Jeg kan ikke smage det, jeg kan ikke smage. Har jeg også smagt med smag, tror jeg. Det er fordi, du spiser meget. Smager den af sæbe, eller smager den dårligt? Af sæbe? Det er så godt, Det ved jeg godt. Men jeg synes altså rigtig Tutti Frutti smager af sæbe. Jeg tror, jeg fik Tutti Frutti. Ja. Nå ja, vi har også noget vand her. Ja. Okay, så er det enten min frygtende råden æg, eller nej, det er den her. Eller popcorn, der er sådan vendt i smør. De er begge to så klamme. Ja. Men man skal ikke tykke på den. Ja. Fordi ellers er det jo ikke. Jeg må ikke. Ja, okay. Nej, 1, 2, 3. Det næste, det er bræk eller peach, altså fersken. Okay. Skål. 1, 2, 3. Klam. Det er først noget, jeg kan smage det. Det er rød, eller bussemænd, eller pære. Pære, please. Pære, den smager også klam. Ja, de smager begge to klamt. Okay, 1, 2, 3. Pære. Jeg fik bussemænd. Tager du baby wipes eller coconut? Ja, jeg tror ikke. Jeg tror, det er noget andet. Ja. Jeg tror, den ryger med til råden, ikke? Ja. Ja. Skal vi se. Okay. Okay. Skål. Baby wipes. Op mig. Sæbe. Okay, så det næste, det er lyslået græs eller lime. Jeg kan ikke tåle græs, så vi må se, om jeg lyser. Okay. Så fræne. Græs. Jeg ved det ikke. Okay, så det næste, det er faktisk rigtig blå, men den venter vi med til sidst. Den venter vi med, fordi Det er også det, jeg lige sagt. de er de bedste. Okay, så er den næste gammel ost, eller råden ost, eller caramel corn. Det der karamelkorn. Please, caramel corn. Ja, der er hold på, det gider jeg ikke. 1, 2, 3.
Jo! Det næste, det er stinkdyr eller lakrids. Lakrids. Den smagte af lort. Af hvad? Hvorfor bliver det så? Okay, så Tandpasta eller bær. Ja. Tandpasta vil jeg mega gerne have. jeg vil faktisk gerne lidt prøve bær. Okay, 1, 2, 3. Okay, skål. 1, 2, 3. Tandpasta! Det fik jeg også. Det smager som Oral-B. Den der du. Men det Den går ud til jer. Det er tak for jeres skyld. Ja. Så, okay, tak fordi I så med. Vi ses i vores næste video, så later!